Champions League på programmet. Spændende kamp i England, hvor Chelsea har besøg af Galatasaray. Og Per, nu gav jeg dig 100 kroner. Hvad vil du så spille på den kamp? Jeg tror på en taktisk affære og en klassisk Mourinho-løsning. Chelsea vinder 1-0. Mikkel, hvad siger du? Jeg vil sige få mål. Jeg tror ikke, der kommer særlig mange mål, og Chelsea vil være tilfredse med at holde det relativt tæt i store dele af kampen, og så måske sende en enkelt ind til sidst, hvis Galatasaray skal frem på banen. Ja, det lyder ikke som alt for underholdende kamp, men jeg tror altså også på få mål, og så er der ikke nogen mål, før anden halvleg kommer, så 0 mål i de første 45 minutter er budet fra mig.